er Miriam Leger Art Jacobsen og Jesper Bach overdoserer af gigtmedicinen med hydroxat er hvert år skyld i, at patienter bliver indlagt med forgiftning eller mister livet. Senest gik det ud over 80-årige Helga Fruerlund fra Give, som mistede livet i slutningen af maj. Hun døde, efter hjemmeplejen ved en fejl gav hende en 7-dobbelt dosis af gigtmedicinen. Den sag har nu fået formanden for Folketingets Sundheds- og Ældreudvalg til at reagere. Det er bekymrende, at man kan se ældre, der gang på gang dør på grund af fejlmedicinering. Noget af det vigtigste er, at vi har styr på sikkerheden, når vi giver medicin. Derfor vil jeg nu tage sagen op med sundhedsministeren og se, om ikke der er noget, vi kan gøre, siger Liselott Blixt, PF. Læs også, fejl med gigtmedicin koster liv. Løftet pegefinger til regioner og kommuner. Udmeldingen vækker stor glæde hos afdøde Helga Fruerlunds to døtre. Da moderen lå på sit dødsleje, lovede hendes to døtre hende nemlig, at de ville kæmpe for, at ingen andre skulle miste livet på grund af gigtmedicinen. Det betyder meget, at der sker noget nu. Jeg håber virkelig, at vores historie kan være med til at ændre noget. Det har været hele formålet med at råbe op, at man ville tage det alvorligt, så man kan undgå de her ulykkelige situationer fremover, siger datteren Henny Fruerlund. Lang ventetid på indgreb. Problemet med fejldoseret gigtmedicin og dødsfald er velkendt hos gigtoverlæge på Regionshospitalet Nordjylland Claus Rasmussen. Hvad er methotrexat? Methotrexat er en cellegift, som bruges til behandling af psoriasis og gigtlidelser. Lægemidlet anvendes også i højere doser til behandling af nogle kræftsygdomme. Lægemidlet betragtes som effektivt og sikkert, når det bliver håndteret korrekt. Ved gigtsygdomme skal medicinen typisk gives en gang om ugen, men der er hvert år patienter, som ved en fejl får medicinen dagligt. Overmedicinering med methotrexat har ført til nyresvigt, ansvarlige infektioner, påvirkning af lever og knoglemarv, blødninger, blodforgiftning og dødsfald. I 2016 var der 27.801 patienter, som indløste en recept på methotrexat på et apotek. Tallet inkluderer ikke de patienter, som blev behandlet med methotrexat på sygehuset. Kilde, Sundhedsdatastyrelsen og Styrelsen for Patientsikkerhed. Han har været opmærksom på det siden 1996, og han har siden forsøgt at råbe myndighederne op, uden held. Det er et stort problem. Dem, det går ud over, dør jo. Endnu mere alvorligt er det, at det har stået på i mange år, og at der slet ikke er blevet gjort nok for at forhindre fejlene, siger han. Liselott Blixt, DF, undrer sig meget over, at ingen tidligere har reageret på Claus Rasmussens opråb. Det er bekymrende, at man ikke lytter til en læge, der siger, det er et problem. Jeg tænker på, om det ikke er de rigtige, der har hørt det, men jeg er nødt til at finde ud af det. Har vi kendt til det, uden at gøre noget ved det, er det et kæmpe problem. Og det undrer mig, at man ikke har gjort noget ved det endnu, siger hun. Læs også, skærpet fokus, kommende sygeplejersker skal lære at håndtere risikabel medicin. Der findes ikke et samlet overblik over, hvor mange fejl der sker med medicinen, men et udtræk fra Dansk Patientsikkerhedsdatabase viser, at der fra 2013 til 2017 blev indberettet 5 dødsfald på grund af forkert dosis af methotrexat. Claus Rasmussen vurderer dog, at tallet kan være meget højere, da ikke alle hændelser bliver indberettet. Tallet kan sagtens være 10 gange så højt.
Det drejer sig om ældre mennesker, og ofte er det immunforsvaret, der bliver dårligt af en overdosis. Så dør de af infektioner og andre følgevirkninger, bliver det måske ikke registreret, siger han. Læs også, Hanne og Hennys mor er døde efter medicinoverdosis. Vi har mistet alt tro på systemet. Løsningen kan være lige til forgiftningerne med methotrexat sker typisk, fordi medicinen, der kun skal gives en gang om ugen, i stedet bliver givet en gang om dagen. Og det problem kan være let at løse, mener overlæge Claus Rasmussen. Man kan lave tydelige advarselsmærker på pakningen, hvor der lige nu ikke er nogen indikation af, at medicinen kan være farlig. Og så kan man indsætte en begrænsning på doseringen i hjemmeplejens IT-system, som der er på andre former for medicin. Sådan ser pakningen på methotrexat ud nu. Der er ingen advarsler eller indikation på, at medicinen kan være livsfarlig. De forslag kan Helga Fruerlunds to døtre ikke genkende til. De oplevede specielt, at der manglede information om, hvor farlig medicinen faktisk er. Havde der været en indikation på pakken om, hvor farlig medicinen var, og havde det været tydeligere, hvordan den skulle doseres, ville vores mor have været i live i dag. Det får os til at fortsætte kampen, siger Henny Fruerlund. Vi giver ikke op, før vi kan se, at der rent faktisk sker noget. Vi håber selvfølgelig, at når der kommer fokus på det politisk nu, så får vi nogle resultater. Læs også, hjemmeplejen fejldoserede gigtpiller, Birte blev lagt i koma efter overdosis,